Vi bringer her den første af seks dele, hvor Barter Andersen fra Hvidsten-gruppen fortæller om arbejdet i gruppen og om gruppens skæbne. En vind på lang og mørk på hår, og fæn på bandet år, har knuden landet i sin hånd, med kulde og sult og sav. Og der gik skid på skoven, skov på skov, og der gik grønne skab i smerte. Godt til modstand, alle danske falde vand som vind, og hvert andet. Begrundelsen for, at jeg i dag er villig til at fortælle om mine oplevelser, det er ikke for, at jeg vil prale med det eller hævde mig over for nogen andre. Hvis den gruppen, den var ikke bedre end mange andre grupper, men vi var tidlig med, forholdsvis tidlig, og vi havde held i lang tid. Igennem et helt år gik det godt. Men det, der mest får mig til at stå frem i dag og fortælle om det, det er på grund af den meget vold og terror og nynazisme, som vi ser og hører overalt ude omkring i verden og også herhjemme. Og så håber jeg, at mine oplevelser, de kan være med til at fortælle ungdommen af i dag, at det er med stemmesedlen i hånden, vi skal være med til at styre vores land. Det er en ret, vi har, og vi må aldrig give den fra os. Før 1940, det er vi nødt til lige at bruge et par minutter på, der var verden i brand omkring os. Alarmerende meldinger kom fra syd. Det ene land blev besat efter det andet af Tyskland. Tyskland var i besiddelse af den største krigsmaskine, som verden på det tidspunkt havde set. Hitlers brandtaler i radioen, vi havde jo ikke fjernsyn dengang. Det var hele tiden, og så er der, vi hørte om hans taler med tusinder og atter tusinder af tilhørere, der jublede. De var fuldkommen i ekstase, når Hitler og hans rebeller de talte. I hans taler, der gik de samme ord igen og igen. Dem, der ikke er med os, er imod os, og dem, der er imod os, skal fjernes. Samtidig, der blev der mellem Danmark og Tyskland underskreven en ikke-angrebspagt, så der skulle jo ikke kunne ske noget for hvem, der troede på papir. Den engelske premierminister Chamberlain, han rejste til Tyskland for at tale med Hitler, så de kunne blive enige om, at der eller ej skulle blive krig. Jeg mindes fra dengang forsiden af aviserne, hvordan der var store billeder med Chamberlain og Hitler dernede i lufthavnen, da Chamberlain rejste hjem, og med store bogstaver stod der på forsiden af aviserne, fred i vor tid. Chefen for det danske efterretningsvæsen, Robert Lunding, han bor for øvrigt herude i nærheden af Hadsten. Han opholdte sig i de sidste måneder i Nordtyskland. Og de meldinger, han sendte hjem, det var foruroligende. I dagene op til den 9. april, der var der militærkolonner på op til 60 km med kurs mod Danmark. Regeringen, vi havde, den reagerede ikke. Fiskebilchauffører, som kørte i udlandet og kom hjem, fortalte ligesådan foruroligende ting om, hvordan alt pævede imod, at de var på vej
mod Danmark. Den 8. april, der fik vores grænsegendarmer ordre på ikke at skyde ved eventuelt angreb sydfra. Middelgrundsfortet, som på det tidspunkt var kendt som et af Nordeuropas stærkeste forter, det blev kort tid forinden mandskabet blev skiftet ud. Det var kun bemandet med rekrutter. Det viste sig den 9. april tidlig om morgenen, at slet ikke så få af vores gendarmer, der havde vagt dernede ved grænsen, de blev simpelthen skudt ned af civilpersoner. Det var både af danske nazivenlige personer. Så er der ikke noget at sige til, at ungdommen er i dag, vil sige, jamen hvad skulle vi have gjort imod så stor en magt? Papirer, som er fundet efter krigen i de tyske arkiver, de fortæller, at havde Danmark holdt ud i 3 døgn, var Norge ikke blevet besat. Det kan ikke diskuteres. Derfor betragtes vi med foragt i udlandet, netop fordi vi ikke gjorde noget for at gøre modstand. Norge derimod, det var med beundring og medfølelse, det norske navn blev nævnet ude i verden. De startede modstanden med det samme den 9. april. Godt nok er vi klar over, at de havde naturen, fjellene og mange andre ting, den havde de til hjælp, men de havde viljen til modstand, den havde vi ikke. Herhjemme, her blev det kaldt samarbejdspolitik, det som regeringen førte. Men det var indtil den 29. august i 43 en vatnissepolitik, der blev ført. Det største lyspunkt omkring den 9. april, det var ca. 230 danske skibe med 5.000 søfolk ombord, der sejlede ude omkring på havene. Til dem blev der sendt besked om at søge til havn, til aksemagternes havn, til dem, der var de tyskvenlige. De gjorde det ikke. De søgte til allieret havn, og så derfra hjalp de til i kampen imod nazismen. Og mange, mange søfolk kom aldrig hjem. Og herhjemme, her blev vi igen og igen opfordret til ro og besindighed for ikke at skade forholdet til besættelsesmagten. Men heldigvis, der var der dygtige og modige danske mænd og kvinder ude i verden, der søgte mod England for at være med i kampen mod nazismen. På et tidspunkt, da Frankrig var slået, var England helt alene imod Tyskland. Der blev over BBC sendt presse på dansk et par gange om dagen. Der blev uddannet agenter, som senere skulle kastes ned i de besatte lande, også i Danmark. Og de skulle så oprette forbindelser og modstandsgrupper, i det hele taget startede det, som vi kaldte det illegale modstandsarbejde. Der blev oprettet forbindelser illegalt over den danske ambassade i Stockholm og derfra og til London. Den danske ambassadør Ebbe Munk gjorde et fantastisk arbejde. Alle disse mennesker, de var med til at overbevise England om, at der var grundlag for at skabe modstandsarbejde i Danmark. Den 17. juni 1940, vi havde kun været besat i 2 måneder, der bekendtgøres det i danske aviser, at det danske parti, LS, Landbrugernes Sammenslutning, det var et stort parti, de havde indgået samarbejde med DNSAP, det var det danske naziparti. I 1942, der havde vi været besat i 2 år,
der sagde vores statsminister Bull i radioen, det er enhver borgers pligt at hjælpe med at fange modstandsfolk. Efter krigen, der blev der nedsat en kommission, som skulle finde ud af, om der var grund til anklage mod nogen af de forskellige ministre. Det var der selvfølgelig ikke. Kommissionen sad i 9 år. I december 41, der skete den første nedkastning. Det var på Sjælland. 2 mænd blev kastet ned. Den ene blev dræbt. Hans faldskærm foldede sig ikke ud. Den anden kom illegalt til Sverige og på den måde tilbage til England. I september 42 blev den næste agent kastet ned. Han hed Rotbøl. Han blev taget i en lejlighed i København, hvor han blev dræbt af det danske politi, gennemhullet af 11 skud. Sådan var forholdene herhjemme omkring. Så det var ikke alene besættelsesmagten, der skulle kæmpes imod. Forholdene herhjemme gjorde, at det var vanskeligt at skabe modstandsarbejde overhovedet. Først i mars 43 kom der fart i nedkastningerne. Danmark, det var det farligste af de besatte lande. Og det var fordi, at vi var det tættest befolkede land. Vi har ingen store åbne sletter, hvor den slags ting kunne ske. Og når vi så samtidig havde mange stikkere, som de blev kaldt, dem der var rede til at fortælle tyskerne, hvad der foregik. Men på få måneder efter mars 43, der kom der kastet ned over hele landet cirka 20 agenter. Under hele krigen kom der cirka 50 ned over hele landet. Det var simpelthen en slags supermænd, disse agenter. De var udstyret med ting, så de kunne klare sig i hverdagen, og de havde klæbe hjerner, så de kunne huske, uden at fylde lommerne med notesblokke. Samtidig havde de, som næsten det vigtigste af det hele, en giftampulle, som de skulle tage, hvis de blev taget, og det var de tvunget til. Flere af dem kom af med livet, men jeg har læst siden, at cirka 10 år efter krigen, der var alle disse agenter, en fantastisk dygtige mennesker, igen spredt ud over verden, og hovedparten af dem på vigtige poster rundt omkring. Og straks var luften et fællesang. De tusind tårne tog til at tone, så landet fyldte sig klokkers klang. Og byer blomstrede i rødt og hvidt, og det var for Danmark frit. Ja, Danmark frit. Det var en som tusind andre, og ingen morgen i tusind år, da Danmark vågnede med klare øjne til glædes timer og frimandsår. Og landet lyste fra sund til krit, for det var for Danmark frit. Ja, stille de tapre døde, hvis navne lever i Danmarks navn,
Og takken syger til dem, der sejnede, og dem, der sidder med tunge savn. Gud trøste dem, der har lidt og strid, til det blev for Danmark frit. Ja, Danmark frit. Men du som styrter de stolte skriger, og løser fange af bold og bånd, dig flyver hjerternes tak i myld, hvor skæbne er i din stærke hånd. Nu er det for at Danmark frit, velsign det herre fra sund til flit, fra sund.